Hvad så der, YouTube? MFT Gameplays her. Jeg vil bare lige sige, at jeg vil begynde at lave gameplays og sådan noget på nogle forskellige spil, og I kan skrive nogle spil i comment og sådan nogle forskellige spil. Altså, det kan både være Amnesia, Slender, som til Minecraft og til Battlefield, hvis jeg køber det. Jeg køber måske nogle spil for at kunne lægge video ud for jer, hvis jeg selv synes, de er så ret fede og sådan noget. Men det vil bare lige sige noget andet, at jeg søger intro, og jeg søger nyt skin til Minecraft, for jeg har et eller andet skin med en League of Legends Skyrim ting. Og det synes jeg er for kedeligt, så hvis der er en, der gider designe et fedt skin til mig, så må I rigtig gerne gøre det. Og I må altså bare komme med nogle idéer. Altså prøv at lave det, og så send det til mig, og så kan jeg sige, om jeg synes, det ser fedt ud. Men jeg vil bare lige komme med noget kort nyt, så vi havde noget at starte på. Jeg havde noget at starte på. Men det var lige alt herfra i dag. Vi ses, YouTube. Hej hej.